Hej. Okay, hvad sker der? Jamen, ved du hvad, jeg er lige i Beverly Hills. Jeg er ude og kigge på kjoler. Der er simpelthen så mange Hvorfor er du ikke på vej til Danmark? fine Hvorfor er du ikke steder ringet? her. Ej, altså. Min søster er smidt mig ud. Ej, nu kan jeg slet ikke høre dig. Hvad Jeg har siger ikke du? nogen søster mere. For satan, jeg har Hvad ikke nogen mener du? søster mere. Jeg kan ikke tale Hvorfor højt. bliver du ved med at sige, at du ikke har en søster, når det ikke passer? At videoen er kommet ud til kirken. Jeg er smidt ud. Jeg har ikke noget sted at bo. Nej. Jeg er hjemløs. Hvad, kunne du ikke tage dig sammen? Eller hvorfor? Hvad skete der? Det har bare... Jeg ved, du fik de der roofier. Jeg ved, du fik dem her, Stina. Det har ikke Hun sagde, hun passet. forklarede Det dig, har og ikke- hun sagde, du var klar. Det har ikke passet så godt, okay? Det har ikke passet, fordi at der... Thomas, han har haft planer for os hele tiden. Det var hele tiden noget, vi skulle og sådan noget. Nu har jeg bare fået lommepenge til at gå ud og shoppe alene. Men altså, han kan jo godt mærke, at der er noget galt. Og i øvrigt, ikke? Så de der roofier der. Der er jo alle mulige bivirkninger, du slet ikke har fortalt mig om. Folk kan jo dø, folk vågner ikke op. Folk kan få en hjerneskade. De kan få alle mulige kroniske sygdomme. Ej, det sker ikke. Det sker ikke, hvis man gør det Jeg kan rigtigt. ikke ordne det her for dig, fordi jeg kan ikke gøre for, at du godt kan lide at tage tøjet af i tide og utide, og bare lade folk filme dig alt muligt. Det er da ikke min fejl. Nej. Men ved du hvad? Jeg synes, du skal lade mig leve mit liv. Og hvad end du har med Thomas, det må du få ud af verden. Men jeg gider ikke at blande mig i det, okay? Alt det, han siger, er fucking løgn. Det tror jeg altså ikke. Han er den største nar, der kan gå på 2 ben. Og det ved du også godt. Du fortjener så meget bedre. Du er simpelthen den mest naive, dumme blondine, jeg nogensinde har mødt. Ja, det kan godt være. Men den mand, ham skal jeg altså giftes med nu, for han er fed til mig. Og nu skal vi til Las Vegas. Den har han købt for mine penge. Det er penge. Det er mine penge. Den ring, den er min. De skide kjoler, du er ude og købe nu, det er mine. Du er medskyldig i afpresning. Nej. Og jeg ringer til politiet. Nej. Og jeg ringer til pressen. Og det er jeg er skide ligeglad nu. De der videoer er ude alligevel. Bonnie and Clyde, Bonnie and Clyde, Bonnie and Clyde, Du er slet ikke til at snakke med. Jeg siger jo til dig, at jeg gerne vil have et rigtigt liv nu, og jeg har sagt ja til ham. Og jeg er færdig med dig nu. Jeg gider ikke at snakke med dig mere. Jeg skal til Las Vegas, og jeg vil gerne leve min drøm, og det skal du ikke ødelægge. Du kommer aldrig til Las Vegas.